Det her om bag mig, det er BMW i3. Det var en af de oprindelige elektriske små mini-bybiler. Den kom tilbage i 2014, og allerede dengang vakte den opsigt, som den stadig gør nu. Det var tydeligt, og er tydeligt, at det der var en bil fra og til fremtiden. Den nye udgave af BMW i3 hedder 120 står for ampere-timer. Det er en lidt spøjs betegnelse, som BMW har valgt at bruge, men det betyder, at batterierne er på 42,2 kWh. Det giver en officiel rækkevidde på 310 km, men som vi ser på senere, er det lidt optimistisk. For øjeblikket sælger BMW bilerne inklusiv Clever Unlimited abonnement i 3 år, det vil sige ubegrænset opladning på Clevers ladenetværk i Danmark, Nordtyskland og Sverige, plus en ladeboks, du kan sætte op derhjemme, i sommerhuset, i parkeringskælderen eller hvor du helst vil have den. Det her, det er ikke en lynhurtig elracerbil. Den er kvik nok til at komme fra land, men det er ikke nogen Tesla-racer. Det skal det heller ikke være. Det her, det er en bybil. Og det er en civiliseret bybil. Det er en bybil, som kun BMW kan lave den. Hvis vi starter hernede, den har sådan det der klassiske, lidt skulende BMW-udtryk med lygterne. Men når vi så ændrer perspektivet en lille smule, så kan man se, at i virkeligheden så er det sådan en lidt snubnæset, højbenet bil. Det her, det er en rigtig BMW, og der er kælet for detaljerne. For eksempel, hvis vi nu kigger på logoet her, bare for at tage et eksempel. Det er jo ikke, det har ikke nogen praktisk betydning, men det er jo ikke bare et stykke metal, der er smækket på. Det er ikke bare et klistermærke, det er simpelthen bygget op i lag. Det er stylet, det er lækkert, det ser godt ud, og det fungerer også godt. Herinde, vi tager lige den her papkasse med et ladekabel ud. Det skal vi ikke bruge, ikke lige nu. Herinde der er der plads til 260 liter. Det lyder måske ikke er så meget, og det er fordi det ikke er så meget. Det her, det er ikke en bil, som man bruger, når hipsterkollektivet skal flytte fra den ene villa i Risskov til den anden. Men du kan godt få nogle indkøbsposer ind, og du kan sikkert også godt få en enkelt eller to sådan håndbagagekufferter ind. Men det er ikke en bil til at transportere mange ting i bagagerummet. Hvad så med Spagnum? Jeg tror, du kan få 160 liter Spagnum ind. Godt. Fordi det er jo noget, de fleste kan sammenligne med. Det er noget, de fleste kan få til. Men spørgsmålet er, hvor du så vil køre hen med det. Altså, du skal ikke køre det ret langt. Men det vender vi også tilbage til. Heromme over højre bagdæk, der sidder ladestikkene. Øverst har vi et type 2 stik, og nedenunder har vi den lille udvidelse her, så vi kan hurtigt lade. Den kan dog ikke lade med 100 kW, den kan maksimalt lade med 50 kW. Men fordi de batterier, den kører rundt med, er 42 kW, så er det ikke et kæmpestort problem. Du kan lade den op fra 0 til 80% på 45 minutter med en hurtig lader. Så det er til at have med at gøre. Men er det en todørsbil? Den ser sådan lidt mystisk ud. Det ligner en todørsbil, det er det ikke. Lad os prøve at se. Døren her ser jo rimelig almindelig ud. Det er der også, der sidder et håndtag, og det er vejen ind i bilen. Det er simpelthen gennem det her, som hedder fordøren. Alright. Prøv lige at komme herom en gang. Du skal lige prøve at se. Jeg kommer nu. Ja, den her bil, den er utrolig letvægtig. Altså, den har selvfølgelig en aluminiumsramme, men ellers er den lavet af kulstof. Og så er den lavet i høj grad af genbrugsmaterialer. Det her for eksempel, som ligner plastik, det er ikke plastik. Det er plantefiber, noget der hedder kenaffiber. Det er sådan en hampeplante, som man udvinder fiber af. Og det er simpelthen det, der går igen i bilen. Derudover så er bilen 95% genanvendelig. Altså når bilen engang ikke skal være bil mere, så kan 95% af den indgå i en anden bil eller noget andet. Formentlig dog undtaget batterierne. Det er nok en anden historie. Men udover det, godt gået af BMW. Lille ekstra krølle på halen. I produktionen af den her bil, der bruger man alternative, bæredygtige energiformer. Det er sgu da meget godt gået. Ja. Men det var bagsædet, vi kom fra. Ja. Hvor? De har glemt noget. Hvor kommer den? Man kommer ind her. Det er sådan en, jeg ved ikke om man kalder det her for en selvmordsdør. Men det er i hvert fald, det er jo adgangen bag til. Man kan sige, det er jo meget smart, fordi hvis du ikke har haft nogen bagdør, så skal du til at tage det her sæde frem og klatre ind og sådan noget. Det vil, prøv at se på lidt plads. Altså, du skulle virkelig være ualmindelig twiggy-tynd for at komme ind her. Så det giver faktisk, du behøver ikke engang at trække sædet frem. Du kan sagtens klatre ind og være her. Og når man så er herinde, så er der egentlig okay plads for sådan et bagsæde. Altså 2x2 meter lige til den stramme side, men hvis, lad os sige 2x1,75, så burde det ikke være noget problem. Til gengæld så er det her altså ikke en familiebil. Der er 2 bagsæder
ikke 3. Prøv at komme ind og se her i midten. Der er ikke noget centerbagsæde. Der er i stedet for bare en kopholder, så man kan have sin store kop økologiske kaffe til at stå. Så det vil sige, at hvis man er 5, der skal afsted, så skal den 5. mand sidde i kopholderen. Ja. Og det er ikke bare ydmygende, det er faktisk også ulovligt. Så det skal man ikke gøre. Og så er der ført en anden ting ved det bagsæde her. Nu prøver jeg lige at lukke døren. I den her bil, der er der soltag. Det er ekstra udstyr. Hvis ikke det soltag havde været der, så havde det været en meget mørk, næsten grotteagtig oplevelse at sidde herovre. Jeg ved godt, at vi har et stort vindue her, men det mørke interiør, den meget tætte plads, gør, at det vil ikke være en ubetinget fornøjelse at skulle køre langt i den her. Den anden lille ting, som er måske en anelse upraktisk, det er jo hele midterstolpen, man tager ud, når man åbner døren. Og midterstolpen, det er også der, hvor sikkerhedsselen til førerpladsen sidder. Så det vil sige, altså, du kan ikke lukke op til bagsædet, uden at du skal lukke fordøren op og have sikkerhedsselen af. Det er en lille smule praktisk. Det er prisen. Det er prisen. Nå, når vi så sætter os indenfor i bilen her, så er der et ord, som beskriver det rigtig godt. Det her, det er kvalitet. Det kan godt være, at bilen primært er bygget af genanvendelige materialer, og ting skal jo genbruges. Men det føles absolut som premium class fra fineren heroppe, og fiberne her føles godt. Det hele lyder godt. Når man lukker døren, så lyder den som en BMW skal lyde. Det her Kenaf-fiber fylder en del, men det er behageligt at se på. Det giver en god akustik herinde. Og prøv lige at se, hvor langt det er ud til enden af forruden. Det giver også en ekstra en fornemmelse af rummelighed og luft, og gør, at bilen er rar at være i. Der er selvfølgelig lige en lille ulempe. I går der skulle jeg lige ind og købe ind på vejen hjem, og så skulle jeg lige sætte P-skiven. Altså man skal nærmest kravle henover. Hvad siger jeg selv, for at ud og gå rampen? Jeg var lige ved at trække skuldrene ned. Jeg synes, når det er så langt derude, så burde BMW måske overveje at sælge den her bil med sådan en soldrevet P-skive som standard. Det var bare et lille fif. Når man skal sådan en BMW her ud og trille, så er det jo selvfølgelig ikke noget med, at man skal sætte en nøgle i og sådan noget. Det er vi jo vant til, det skal man ikke. Heroppe sidder der lige på den her knogle her. Det er simpelthen gearvælgeren. Det er også her, man trykker start og stop. Og start og stop sidder her. Trykker lige på bremsen. Modsat mange andre elbiler, så er det ikke sådan, den suser ikke afsted, når man trykker på speederen. Den er faktisk meget sådan civiliseret, stille og roligt. Altså man skal have speederen et stykke ned, før den sådan rigtig begynder at tage ved. Det er ikke fordi den ikke kan tage ved, men det er meget rart. Den er ikke sådan den drøner ikke afsted, så snart man overhovedet tænker på, at man skal til at køre. Det er meget fedt. Da BMW lancerede den første i3, var rækkevidden et stort problem. Derfor kunne man købe en udgave med en range extender, en lille benzinmotor fra en motorcykel, som kunne lave mere strøm til bilen. Det var en god idé dengang, men ikke særlig energieffektivt. Og i den nye udgave er det heller ikke længere en mulighed. Men selvom rækkevidden er forbedret, er BMW i3 på ingen måde den bedste i klassen på det punkt. Hvis man regner med, at man skal bruge den her bil til at køre langt i, lange stræk, så kommer man til at få et issue med rækkevidden. Hvis man kører pænt, så kan man nok få 230-250 km ud af den. Det er altså bare ikke ret meget. Men spørgsmålet er jo så, hvor meget det betyder, fordi det er en bybil. Den er lavet til, at du kører små ture i byen. Så det vil sige, at i virkeligheden så er det måske ikke et kæmpe stort problem, at rækkevidden ikke er længere. Hvis ens aktionsradius er det der, lad os sige, par 100 km, hvor du så har 3 kvarter, du kan sætte til side til at lade op midtvej, så er det altså ikke. Så er det heller ikke værd. Altså, så kan man absolut planlægge sig ud af det. Mm-hmm. Jakob, jeg har åbnet soltaget. Det er da for fedt, at der er sådan et. Ja, det er jo sådan et Targa-tag i virkeligheden, med en sprosse ned midt imellem. Det er en fed ting. Det er noget, som er med, fordi at det her det er sådan den top-spækkede udgave. Det kommer den, der hedder i320 Charge. Så kommer den Charge Plus, og så er der en Charge Professional. Og Professional, det er den, vi kører i her. Og det vil sige, at der udover at der er soltag, glastag, glas-soltag elektrisk, så er der Harman Kardon lydanlæg, og så er der hele den her BMW Interieur Suite, som altså består af lækre materialer.
over det hele. Men det betyder så også, at den koster 379.000 kroner. Au. Lidt dyr bybil. Lidt dyr for en bybil. Lidt dyr for en bil nummer 2. Og man skal lige huske, at den Kia Niro, som vi kørte i sidste uge, den koster det samme i den top spækkede udgave. Og den har altså dobbelt så lang rækkevidde og oceaner af plads. Nogen vil sige, at den her har mere klasse. Man kan vel næsten sige, at den her er på vej mod sådan en livsstilsbil også. Jamen, er det ikke en livsstilsbil? Det synes jeg. Det synes vi. Ja, det gør vi. Det er det jo også. Prøv lige at se, altså det her dashboard, det er jo lækkert. Altså, det er jo ikke fordi, det er sådan specielt funktionelt. Der er masser af steder, hvor der kommer til at ligge støv. Man får lyst til at flytte ind med potteplanter også. Jamen det gør man. Altså, det er næsten som at sidde i en lille bitte dagligstue. Trods sin alder har BMW i3 stadig et moderne, urbant og venligt udtryk, der passer godt ind i storbyen. Selvom vi savnede en blind vinkelalarm i sidespejlene, hjælper sikkerhedsudstyret godt med til at passe på både bilens passagerer og de omgivende trafikanter. Så prøv at kigge ind på skærmen der. Så er der en Et punkt. Der. Frontkollisionsadvarsel og personadvarsel. Den holder simpelthen øje med, om der var mennesker, der skulle løbe ud foran os her. Om der er en eller anden fumlegænger, som træder ud foran bilen. Okay. Det er sådan noget, man ikke tester her, er det ikke det? Man tager BMW's ord for det. Men det, den gør, det er, at den holder hele tiden øje med dine omgivelser. Og hvis der er en, der træder ud foran bilen, så bremser den op. Det virker fra 10 til 60 km i timen. Og hvis du ikke kører alt for hurtigt, så vil den altså bringe bilen fuldstændig til standsning. Og hvis den ikke kan det, så bremser den bare så meget ned, den kan for at mindske en eventuel kollisionsskade, som har som muligt. Så den passer godt på os. Selvom BMW i3 tydeligvis er en bybil, kan man godt bruge den til at komme fra den ene by til den anden. Og på motorvejen følger den også godt med. Den adaptive fartkontrol fungerer udmærket, og de meget behagelige sæder kan man sagtens holde ud og køre langt i. Men det er en høj bil, og den er en lille smule vindfølsom, synes jeg, hvis det blæser. Hvis du, lad os sige, du går ud i forholdsvis kraftig blæst, du er på vej over Storebæltsbroen, eller du overhælder en lastbil, så rykker det lidt i bilen. Altså det kommer lige sådan lidt, ikke så meget, så du bliver bange og begynder at skrige, men det er nok til det sådan, Lidt ubehageligt. lille smule ubehageligt, men ikke noget, som skal afholde en fra at købe bilen, hvis man gerne vil have, men den er en lille bit smule vindfølsom. Men der, hvor bilen virkelig kommer til sin ret, det er her inde som elegant bybil, som er let at komme rundt i, og som ser hamrende godt ud. Jeg er nødt til at give dig ret. Den passer vældig godt ind. Ja. Og overhælder vi et el-løbehjul. Hvor er det fint, ikke? Den passer lige ind her. Det kan godt være, at i3 efterhånden har en del år på bagen, men den føles ikke forældet. Hvis man spørger os, holder designet stadig, og så vidt vi kan vurdere, er kvaliteten absolut i top. Så har du behov for en bybil? Skal du sjældent køre længere end 200 km i et stræk? Og er du lige så begejstret for designet som os, så kan BMW i3 bestemt stadig noget. En velbygget bybil, som gør dig godt kørende, grøn om hjertet og i godt humør.